Til den her video. I dag spiller vi simpelthen Boot og Kart. Og Alfred han har spillet det her rigtig meget og er blevet rigtig god. Og jeg er lige startet. Jeg har lige spillet det lidt og set, hvad man skal. Så altså, jeg er okay til det. Jeg har fået nogle ting. Men jeg tænker bare, at vi springer ind i videoen. Ja. Vi er i en video nu. Jeg vil bare lige sige, prøv at se mig høre køre. Ja, du ved godt, jeg er over. Jeg kører som. Og lige nu har jeg overhældet alt. Okay, nu overhældet. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Han er køderen. Ja. Nå. Men altså, hvor lang tid er det, du har spillet det her? Jeg har spillet det her 2 dage, og jeg er så god. Og på min anden iPad derhjemme hos min mor, må jeg lige sige noget? Jeg er næsten på leaderboard. Altså, jeg har siddet hele dagen. Det eneste, jeg har lavet, det er at spille det her spil. Altså, jeg synes virkelig, det er et sjovt spil. Ikke noget reklame på det her spil. Nej, det er det ikke. Det er virkelig Det er virkelig sjovt. Jeg synes, I bare skal søge på et tog, så kan det være, det kommer frem. Ja, ellers så hvis det kommer på tog, så skal jeg nok bare søge på Boot og Kart. Det er simpelthen det. Og det er et virkelig afslappende spil. Ja, jeg vil bare lige sige, hvis der er nogen, jeg tror, det er et sindssygt vildt spil. Må jeg spille det for min mor og far? Det tror jeg ikke, jeg må. Men altså, bare lige så I ved det. Der er ikke noget med, man dør. Der er ikke noget med, der er noget, der er helt farligt. Altså, det er bare et helt... Vil I lige høre, hvor mange år jeg er? Jeg er 7 år, og jeg spiller Fortnite. Og jeg vil bare lige sige, det skal man nok ikke så spille med. Nej, det er nok det. Ja, hvis du er, men det skal maks være 13 år, jeg er 7 år. Ja, okay. Det er det store forskel. Og jeg spiller det også. Jeg har prøvet at spille det før. Jeg er UV til det. Altså, jeg har prøvet at dræbe hele en gang. Hvor er det helt flot? Jeg fik et kæde. Jeg hoppede op og ned. Jeg tror engang, jeg har fået 18 kills. Ja, okay, hvis I sidder med og følger... Altså, hvis der er nogen... Hvis dem, der er 13 år, I sidder og følger med på den her kanal, så kan det være, at vi mødes i en fight en dag. Det ved man aldrig. Fordi teknisk set er jeg ret god. Ja, nej, han er sindssyg. Jeg han har også lige lavet en video, hvor jeg vinder. Jeg vinder. Det synes jeg. Jeg har også lige lavet en video, hvor jeg bliver nummer 2 og nummer 2. Jeg starter med at være nummer 3. Altså. Det så også, at der er altså lige de bedste ting i stok. Der var 5 V12 NG, 5 Giant Fuel. Nå, har du de samme? Nej, det kan godt være, at han ikke har de samme ting, som jeg har. Nej, det har jeg nok ikke. Hvad er det for nogle ting, du har? Jamen, jeg havde sådan nogle her. Prøv at se. Jeg havde nogle sindssyge ting. Nå, det er dem der? Nå, ja, dem. Jeg skal stadig vinde 4 minutter, men benzin siger man da ja tak til. Ja, benzin, ja. Det er slet ikke dumt. Nej, det er slet ikke dumt. Moni. Der er helt just det dummeste med min bil. Hvad? Jeg har ikke noget turbo på den. Jeg har kun benzin på. Men så skal du også have lidt turbo på. Ja, jeg har lidt maskiner her. Jeg har 2 her, og så lidt mere nedad. Altså min kører ikke engang 100 stots i sekundet. Altså det er en lortebil. Altså hvorfor? Men hvis du kører med mig, så får du også penge på det. Så du kan bare køre med mig. På den her iPad, jeg sidder og spiller på lige nu, der er Go og Garden musik. Altså, det er også på min. Og Go og Garden, det havde vi begge to faktisk. Eller, ikke fordi vi havde det. Nogle gange er det sjovt. Nogle gange er det rigtig sjovt. Men andre gange, så er det det. Ja. Sig lige Go og Garden i kommentarfeltet, så kan vi godt spille lidt Go og Garden. Men altså, vi har lavet en Go og Garden video. Men den kunne bare ikke komme ud, fordi i baggrunden kunne man bare høre en anden lydspiller. Og det tænkte jeg ikke lige vil høre på. Nej, jeg tror jeg ikke, I vil høre på, fordi det var ret dårlig musik, der var på baggrunden. Det var for en af vores andre videoer, der også var på baggrunden. Det var den der Sammy Prison One. Undskyld, hvis det er rigtig lang tid siden. Men altså, jeg vil bare lige sige, jeg er ked af det. Det er lang tid siden, vi har streamet. Jeg er rigtig ked af det. Ja. Det er desværre ikke vores skyld. Det er ikke vores skyld. Coronaens skyld. Ja, det kan man godt kalde det. Ja, det
Dumme corona. Dumme corona. Dumme corona. Corona, gå væk igen. Corona. Men altså, vil du køre med mig? Ja, jeg vil godt lige prøve at køre med ham. Men du kan lige tage dem. Ja, jeg tager lige en mere. Eller, nej, det gør jeg ikke. Ja, du kan godt nå. Okay, jeg... Hvad var det, jeg Hvorfor sagde jeg lige? Jeg har midt altså, jeg har miau, eller... Ja. Jeg tror, der Ja. Nogle gange bliver det lidt dumt, de der snak, jeg har. Ja. Går vi fra det ene til det andet? Ja, så går vi fra det ene til det andet. Men altså, undskyld. Jeg er ret hæs. Jeg har haft ondt i halsen så lang tid. Så jeg kan næsten ikke tale. Det lyder ikke sådan der, som den gør på den der mikrofon. Min stemme lyder af helvedes til der. Altså, For jeg synes, han taler normalt lige nu, men når man hører videoen, så synes jeg... Jeg taler næsten ligesom en papegøje. Fordi jeg taler sådan her. Altså, jeg taler vitterligt sådan der. Sådan taler jeg faktisk. Og jeg taler med. Seriøst, ikke også? Ej, har du taget en til? Ja, jeg tager lige. Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Der kom bare en eller anden knæk. Prøv at se. Jo. Du kan lige tage et launch. Nej! Jeg falder lige her. Nu vil jeg falde lige her. Prøv at se, jeg får 1 krone. Jeg får 11 kroner for det her. Det er da meget sjovt. Ja. Han får helt vildt 11 kroner. Og jeg er i gang med at få mange. Nej, jeg er på ligabordet. Ja, det tror jeg ikke. Øj, ham her, han ligger nummer 1 af... Hopefully, kommer du snart på ligabordet? Ja, jeg har 9 bil. Der er 9 bil. 30 bil, men altså. Måske er der også fordi, jeg kommer til at bruge et par boks. Altså ret mange boks. Hvad mener du? Altså, jeg kommer til at bruge lidt for mange boks. Jeg er lige oppe i de der 400-500 boks. Så er der sikkert nogen derude, der tænker, at det er ingen. Hvis du ved... Ja. Først er det ret. Ja, nu faldt jeg lige, fordi jeg er en kæmpe idiot lige nu. Hvis I ikke har subscribe, så gør det. Ja, så gør det lige. Det er virkelig godt. Vi vil virkelig godt have... Eller hvis I nu gør det på de andre videoer, så bliver vi glade. Så, men vi skal også have lægget de her 2 videoer ud. Fordi vi vil have, at de bliver lagt ud. Jeg kommer også lige... Ja, tak. Jeg kommer lige over til ham, og så prøver han. Ja, Okay. jeg sidder bare bagerst. Så sidder jeg bagerst. Men I prøver også lige, jeg skal lige se, jeg kan køre. Nej, prøv lige. Ja, du kan lige få den der tur, så prøver vi bagefter, okay? Så ser vi, om jeg kan køre selv. Kør oven på pyramiden. Du kan ikke dreje på den. Nej, jeg kan ikke dreje den. Okay, vi smadrer lige de der zombier. Som jeg håber I er okay. Jeg håber ikke I har brækket jeres snakke i morgen eller sådan noget. Nej. Du kommer da ret langt. Du er allerede lige snart slået på din kort. Eller der, hvor jeg har været, den har jeg. Den har du slået. Prøv lige at se her. Ej, okay, det var godt. Det kan... Okay, yes! Jeg kan få en til vogn på. Men hvad kan jeg også mere? Kan jeg også mere? Ja, jeg kan ikke en skid. Eller jo, det kan jeg. Jeg kan købe sådan. Ja. Ikke lige nu. Det vil vi aldrig gøre, lige når det spændende kommer. Prøv at sætte dig foran. Nej. Jeg prøver bare lige. Okay. Kan vi ikke bare lige køre den der? Så ja.
Ja, jeg tænker jo også snart, vi skal slette videoen af, men ikke lige nu. Slet. Ikke. Altså mener du slettet? Altså, det er nok lidt dumt. Jeg er den dårligste. Nå, Au. Der var også et brækket hjerte. Hvis I synes, jeg er lort til det at spille, det må jeg ikke sige. Altså, har du lagt mærke til, at jeg røg ud af den der bil? Nej, gjorde du? Jeg røg vitterligt ud af den. Shit. Jeg undskyld, hvis jeg kører så hurtigt. Hvis der er nogen, der skal brække sig, så har vi nogle brækposer selvfølgelig til alle dem, der ikke lige kan holde sig til at brække. Men jeg nåede så langt. Jeg slog dit rekord. Jeg slog din endelig. Jeg er 12. Jeg er 12. 4.000 en halv kvartil. Jumbo pixiebøger. Jumbo pixiebøger. Jumbo pixiebøger. Men jeg tænker også, at vi skal til at slutte videoen af. Ja, vi ses i næste video. Hej hej.